Ja. Og så er klokken det er... Slam af, super. Ja, men jeg prøver ligesom at filme. Jeg prøver lige. Den er klokken, den er 11, eller hvad? Så vi er nede nu, og nogen skal træne, og nogen skal bare være her. Nej, jeg har ikke noget med. Ej, seriøst? Jeppe. Ja, jeg har ikke noget med. Fuck! Det har jeg ikke. Så er vi ude at træne, Anna her, bum. Og selvfølgelig er det jo mig, der bare kigger, for jeg var ude at træne tidligere. Men jeg kører simpelthen Anna igennem en full body træning. Det kan noget det her. Jeg er sådan en god træner. Jeg filmer bare, mens de andre har det hårdt. Nu sidder jeg lige og øver mig lidt på at redigere til de her vlogs her, og redigere på bare det hele taget, noget cover og få gang i nogle projekter. Det var bare lige kort, at jeg skulle lige sige det. Nå, så er jeg på vej ud og hente Anna. Ej, jeg skal have Emma med, men Emma, hun er så langsom. Det er jo Emma! Der kommer hun jo! Så skal vi afsted nu! Ja. Du er altid så langsom. Nu har vi hentet Anna. Og vi er mega trætte, og Anna er træt, og alle er træt. Nå, så er det lørdag aften, og jeg har gjort mig lidt klar, fordi jeg skal ud med nogle venner. Du viser flot. Ja. Du viser flot, mand. Ja. Hej YouTube. Hej Katrine. Nej. Vi skal hen til Mikkel og hente ham nu. Men ja, fuck, jeg ser godt ud, selvom jeg var ude og hygge mig i går. Så har vi lige... hentet Mikkel ud af flex her. Så er vi ude af flex. Vi skal have vægter. Vi skal have... Vi er på Sunset. Du skal vende på rigtigt. Ah, nej, vender forkert. Hold os. Hold os. Sunset. Sunset. Vi er i regionen. 400 flasker midt i sol. Kun en fyr med stor pik må lægge mig i længere. Der er fuselsdagsfest i Netto. Hvem længere du til? Ja, det ved du, hvem der sidder i kassen. Ja. Det bliver Sammy, det er Mettes kæreste lillebror. I'm in the Netto. Ratatata. Ratatata. Ej, jeg kunne godt snille. Du må sådan prøve at løbe i Netto. Jeg skulle lige teste min speed. Speed mode. Hvad laver du? Er du med at se min hest? Er du med at se min hest? Mikkel, vil du med at se min hest?